Ja, men så lad os hoppe ind i vores emne. Jeg tænker, det er et spændende emne, det her med hybrid arbejdsliv, og hvorfor overhovedet snakke om det? Jeg tror, vores samfund har tvunget os til at acceptere hjemmearbejde og remote arbejde, og så den her hybrid arbejdsliv, fordi digitalisering selvfølgelig har givet os den her mulighed. Globalisering presser os til at kunne være international og kommunikere med folk over hele verden, og nogle gange arbejde på forskellige steder i verden. Men det, der virkelig accelererer mulighed for hjemmearbejde og det hybride arbejdsliv, har været COVID-19-pandemi, hvor mange var sendt hjem. Så det er mange, der har fundet ud af, at det fungerer godt med at arbejde lidt hjemmefra og arbejde lidt på kontoret. Men der er mange mål, hybrid arbejde sker. Så generelt, når man snakker om det hybride arbejdsliv, det er en blanding af hjemmearbejde, blandet sammen med kontorarbejde eller fjernarbejde, hvor man sidder i café, eller sidder man på fly eller tog eller så videre og arbejder så bedst man kan. Men så det er mange måder, hybrid arbejdsliv ser ud. Og nogen vælger at gøre det på en fast måde, hvor det er nogle fast steder på kontoret, og andre vælger, at det er fleksibelt. Når de har møde, så det er der, de møder op, og det er der, de sætter, de dukker op på kontoret, og så arbejder de og holder deres møde og møde med kolleger og så videre, eller kunder. Så det er fleksibelt. Men nogle gange det er personen selv, der bestemmer. Jeg som selvstændig, det er mig selv, der bestemmer, hvornår jeg arbejder hjemme, og hvornår jeg arbejder på kontoret. Men andre gange det er arbejdsgiveren, der har givet nogle faste. Jeg vil gerne, at du møder op på de her dage, fordi det er, vi har personalmøde eller kundemøde, eller du kan komme, men du kan arbejde hjemmefra de andre dage. Så noget af det, jeg synes er spændende, det er faktisk, at folk oplever det er meget positivt, det her med det hybride arbejdsliv. Og det kommer til udtryk på mange forskellige måder. Ja? Så for eksempel, jeg synes, det er meget, meget spændende, den fleksibilitet, man oplever. Den fleksibilitet, at for eksempel forleden, min søns cykel gik i stykker, og så skal jeg til møde, og så skal jeg køre den til reparation og så videre. Og jeg kan bare få det hele til at hænge sammen med en blanding af at tage til møde, komme hjem, arbejde lidt hjem for at spise fokus og køre sin cykel til reparation og så videre. Det giver stor fleksibilitet. Men noget af det, der har faktisk været spændende, det er den produktivitet, mange oplever, som bliver bedre. Og jeg tror, det var noget af de dejlige overraskelser med hjemsendelser under corona-nedlukning, at det er måske mange ledere, der har forventet, at medarbejdere vil ikke kunne klare sig som, hvordan kan jeg sige det, vil de ikke være så produktive, hvis de tager hjem og arbejder hjemmefra. Men vi fik en dejlig overraskelse og oplevede, at der var mange, der var meget, meget effektive og produktive på arbejde. Så ikke nok, at medarbejdere får fleksibilitet, men arbejdsgiveren er meget begejstret for, at produktivitet var høj. Mindre transport, både med hensyn til tid og den miljøbelastning, det er positivt. Det er nogen, der kører 1 time, 2 timer på arbejde. Jeg har arbejdet med en virksomhed, hvor de her folk, der arbejder i København, men kører herover til Holstebro-områder. Og de var bare glade for, at de kunne arbejde hjem for et par dage om ugen, så behøvede det ikke være så meget transport. Folk oplever også, at de var meget effektive i de måder, de kørte deres møder på, for eksempel. Og den tid, de sparer med transport for eksempel med nogle af de større virksomheder, at folk skal køre fra et sted til den anden, holde møde der og møde der. Så for eksempel, der var en virksomhed, jeg arbejdede med på et tidspunkt i Struer, hvor vi kunne holde møde, hvor der var nogen, der sad over i Sjælland, og nogen, der sad herover, og så vi kunne holde møde. Så de sparer på tid, vi sparer på transport, vi sparer på de enkelte møder, vi skal holde nogle gange. Men folk oplever også, at møder i stedet selv, man kommer lidt hurtigere igennem dagsordenen, fordi folk er meget mere effektive. Det er en masse spil til med at flytte fra møde til møde, men hvor man klikker 3 knapper, og så er man ind til det næste møde, så sparer man tid der også. Mange arbejdsgivere oplever færre omkostninger. Jeg kan huske, at der var en, der fortalte mig, at en de kendte, de havde solgt deres bygning faktisk efter corona.
og kun leje mødelokaler, når de har brug for det, fordi det fungerer så godt, at folk arbejder hjemmefra, og de kun mødes en gang imellem. Så det er nogen, der sparer penge på bygning og transport og nogle forskellige måder at spare penge på. Mange individer oplever et bedre livskvalitet, hvis man har sparet så meget tid på transport og så videre, og man oplever, at det er god mening med den måde, man arbejder på, og de opgaver, man løser. Man synes, man finder den der work-life balance, som man har lyst til, så giver det god mening, så hjælper det rigtig meget. Så folk, nu skal jeg lige tjekke om, ja, det er ikke, lige nu jeg ser ikke nogen kommentar, nu bliver jeg bekymret, at det er noget gået galt. Vil det ikke nogen, der skriver bare en kommentar lige hurtigt, så jeg ved bare, at de kommentarer fungerer. Efter den dårlige start med teknik der, så kan I godt forstå, at jeg bliver lidt nervøs, om det hele kører, som det skal. Ja. Ja. Okay. Så ingen kommentar. Et eller andet. Kan ikke nogen, der kan skrive en hurtig kommentar, bare så jeg er sikker på, at det hele fungerer. Okay, indtil. Ja, vi er med. Super, tak for det. Igen, I kan godt forstå, hvorfor jeg ikke stoler 100% på systemet lige nu. Men jeg fortsætter lige. Tak for det, Adal. Ja, så den anden positiv, bedre rekrutteringsmuligheder. Faktisk, det er flere, der har nævnt det der til mig, at jeg kan huske faktisk for nogle år siden, der var en leder, der sagde til mig, det er nemmere at rekruttere folk fra Holland eller Tyskland, end at rekruttere folk i Danmark, fordi det kan faktisk være så svært til at få folk til at flytte. Men med de muligheder, der er for hybride arbejder, der er flere, der er så tilfreds med, at hvis de skal kun mødes op, man kan klare med at arbejde i Holstebro, og hvem man bor i København, eller det modsat, hvis man ved, at det er kun 2 gange om ugen, man skal mødes op. Så det har åbnet op for nogle fantastiske rekrutteringsmuligheder, for folk er meget mere villige til at få et job, der er lidt langt væk. Især i nogle af de her brancher, hvor det er svært at rekruttere. Ja, men er det kun positivt? Som erhvervspsykolog, jeg er særlig optaget af både trivsel og præstation. Er det kun positivt? Super, at det er fleksibilitet, det er høj produktivitet og effektivitet osv., men jeg er optaget af at gøre det med mennesker. Så for eksempel, der er en undersøgelse fra Microsoft, der faktisk begynder at så nogle af de dårlige sider af det her. Så for eksempel, mange har oplevet, at folk holdt alt for mange møder. Det er næsten for nemt. Jeg sender bare en kalender indkaldelse, vi holder et Teams-møde, så behøver jeg ikke tænke på det. Og så folk bliver inviteret. Jeg kan huske en virksomhed, jeg arbejder med, de virkelig havde et udfordring med, at det var simpelthen så mange møder, og de var back-to-back møder, hvor jeg er færdig med et møde klokken 10, så jeg direkte til et møde. Og det bliver næsten for nemt, og det kan være en belastning. Jeg kan huske nogle gange, hvor jeg skulle holde møde med nogle af de her folk online. De har ikke engang haft pauser. Jeg skulle starte med at give dem en frokostpause eller en tissepause, fordi det er for mange møder. Folk også bliver forstyrret nogle gange, fordi det er simpelthen så mange opkald og opringning og så videre, når de kan ikke sige, at du har travlt, hvor du er i gang med nogle fokuseret, og du er i gang med at fordybe dig i et eller andet, og så ringer de eller sender de mails og så videre. Så folk oplever faktisk, at den der fokuserede arbejde bliver forstyrret af telefonopkald og mails og lignende. Folk også, det der jeg synes er interessant, og det er noget, jeg er selv skyldig, ikke 100%, at folk begynder at springe over frokost, for eksempel. Jeg har lagt mærke til, at nu som selvstændig, hvor jeg kan selv bestemme min arbejdstid og så videre, nogle gange jeg har en tendens til at have en alt for kort fokuspause. Jeg springer ikke 100% over, jeg er en af dem, jeg kan simpelthen ikke fungere uden mad. Men nogle gange jeg holder alt for hurtige fokuspauser og bare arbejder videre. Og det er det, den her undersøgelse fra Microsoft peger på, at folk springer over frokost. I USA har det været et særligt problem nogle gange, at folk ikke altid tager alle de ferier, de er berettet til. Og det igen, det er noget, der sker med de hybride arbejdsliv, hvor folk har mulighed for at arbejde hjemmefra, at folk nogle gange bliver ved med at arbejde og ikke holde så meget ferie. Jeg tror ikke, det er så stort et problem i Danmark. Men så kommer der en anden ting, som jeg er også lidt skyldig i, men jeg prøver at være lidt bedre. Folk sender flere mails. De arbejder om aftenen, de sender flere mails om aftenen. Noget af det, jeg prøver at gøre nogle gange, det
hvis jeg skal arbejde om aftenen, og det er jeg nødt til nogle gange. Det er bare sætte mailen til at gå ud klokken 8 om morgenen, i stedet for det er klokken 7 eller 8 om aftenen, og forstyrre andre. Så det er mange ting, som peger på, at folk faktisk er begyndt at blive overbelastet. Så det er vigtigt, at vi er opmærksom på nogle af ting. I bund og grund, kort sagt, det går ud over trivsel og præstation, hvis man har for meget, hvis man arbejder for meget hjemmefra. Det er positivt med det hybride generelt, men det er nogle risiko. Andre har oplevet nogle andre former for udfordringer, meget praktiske udfordringer med, hvordan kan vi få samarbejdet til at fungere, når vi alle sammen er derhjemme, og vi kommer på kontor på forskellige tidspunkter. Det kan give lidt en silo-effekt, hvor man mister overblik og sammenhæng, hvor nogen gør det her, nogen gør det her, men de holder ikke kontakt og sørger for, at de arbejder i det samme retning. Men noget af det, jeg er mest optaget af og mest bekymret for, det er den der manglende social støtte. En af de måder, man kan definere social støtte, det er faktisk at snakke om den anerkendelse, man får, den praktiske hjælp, den følelsesmæssige støtte, men også konstruktiv feedback. Og igen, når vi omgås ikke hinanden så meget, som vi har gjort først, så kan det godt give en udfordring, at ja, jeg får ikke den sociale støtte. Mange oplever den der udfordring med social støtte under nedlukningen, at de savner deres kollegaer, de følte, at de var faktisk lidt ensomme. Så det er vigtigt, at vi finder nogle måder at fokusere på den her sociale støtte. Det vil jeg sætte lidt mere om. Så er der nogle undersøgelser, der også peger på, at der er højere risiko for stress og udbrændthed. Hvis folk er dårlige til at sætte grænser for, hvornår de arbejder og hvornår de stopper med at arbejde. Hvis man arbejder non-stop, så overbelaster man sig selv. Det kan være lidt mere uforudsigelighed i arbejdsskemaer. Man kan prøve sit bedste at skabe struktur og forudsigelighed, men det kan godt være svært nogle gange. Så det er vigtigt, at vi er opmærksom på, at forudsigelighed er vigtigt for mennesker, og det skema ændrer sig for hurtigt, fordi det er alt for nemt at booke folk til møde online. Så det de har planlagt, at de vil lave i fokuseret arbejde og så videre, bliver forstyrret. Det er ikke så godt for folk. Og selvfølgelig det er ikke alle brancher, der fungerer. Så for eksempel, jeg har før arbejdet med folk, for eksempel det jeg laver familiebehandling eller social vold, hvor de skal have samtaler med folk. Og de synes, der var nogle samtaler, der fungerede godt online, men der var nogle mere tricky samtaler, der fungerer ikke så godt online. Og jeg selv oplever det som erhvervspsykolog. Der er nogle samtaler, jeg kan køre online. Men for eksempel, det er 2 slags samtaler, jeg har ikke prøvet online, og jeg har ikke intention med at prøve online. For det første, det er for eksempel konfliktmægling. Jeg synes, det er svært at lave konfliktmægling, så jeg kan ikke forudse, at jeg kommer til at gøre det. Men jeg synes også, krisesamtaler, det kan være svært også online. Jeg tror, man kan lave en mindre psykisk førstehjælp online, men jeg synes, det vil fungere bedst med at lave rigtig krisedebriefing, hvis man har ansigt-til-ansigt-møde med folk. Så det er ikke alle brancher, det fungerer. Det er ikke med alle jobs, det fungerer. Så hvorfor er det, at det fungerer godt eller mindre godt? Jeg skal ikke bruge meget tid på det her. Det er bare for at gøre opmærksom på, at det er fordi, de påvirker nogle af de her vigtige risikofaktorer inden for psykisk arbejdsmiljø. Jeg har tit brugt den her dias, når jeg vil snakke om de forskellige risikofaktorer. Men jeg tror, jeg vil bruge noget, der er lidt tættere på hjem, som mange kender. Og det er det der med de 6 guldkorn, som er forbundet med social kapital. Men I kan se her, at for eksempel med høj indflydelse og kontrol, hvis man har den fleksibilitet, hvis man bestemmer selv, hvordan og hvornår man arbejder, og hvorhen man arbejder, det vil være positivt. For de høje indflydelser, det er positivt for trivsel. Hvis man oplever mere mening med sit arbejde, gennem hybrid arbejde, så er det positivt. Men hvis det går den anden vej, for eksempel hvis man oplever mindre forudsigelighed, fordi det er folk, der booker dig til møde hele tiden, eller bliver forstyrret, så bliver det ikke så godt. Men vi ved, at god forudsigelighed er vigtig for vores trivsel. Det samme, vi ved, at god social støtte er vigtig for vores trivsel. Men hvis social støtte ikke fungerer så godt, så har vi et problem. Så det er faktisk meget, meget vigtigt, at vi har den nødvendige social støtte. Oplever vi retfærdig belønning? Retfærdighed generelt. Det skal ikke være nogen A- eller B-hold. Det skal ikke være nogen der, bare fordi de kommer ind på kontoret, de kommer tættere på ledelser, så har bedre mulighed for at forfremme sig, men dem der bliver hjemme, fordi de bor langt væk og arbejder mere hjemmefra end fra kontoret, de får mindre belønning. Så retfærdig belønning, det kan også være et problem.
passende krav. Man skal have en passende niveau. Man skal have nogle gode grænser og være realistisk med, hvor meget arbejde man kan nå. Så hvis man arbejder for meget derhjemme, det er der, vi risikerer, at trivsel går i det forkerte retning. Så det er bare for at sætte det i den sammenhæng af psykisk arbejdsmiljø og trivsel. Så hvis jeg vil komme med 7 konkrete forslag til, hvordan man kan arbejde for at forbedre chancen for høj trivsel med hensyn til de hybride arbejdsliv, som tager højde for psykisk arbejdsmiljø, som tager højde for de forskellige udfordringer. Det er sådan nogle forslag, jeg vil komme med. For det første, tydelig støtte og opbakning. Det er faktisk meget, meget vigtigt, at når folk kan ikke se hinanden, og har ikke det samme face-to-face, ansigt-til-ansigt kontakt med hinanden, det er vigtigt, at man gør en ekstra indsats til at sørge for, at folk føler sig støttet og opbakket, og at de har de opbakning, især fra ledelse, men også på kollegiale niveau også. At man har virkelig brug for, at folk, de er der til at hjælpe mig, de er der til at støtte mig. Så for eksempel medarbejdere, der sidder alene og skal træffe nogle store beslutninger, det er vigtigt, at de ved, at de har opbakning for deres ledere. Medarbejdere, der skal samarbejde med kolleger, igen, man skal finde nogen måde at kommunikere og at give indtryk for det der støtter, at det er til stede. Den anden vigtige aspekt, det er tillid. En af de hypoteser, jeg har omkring, hvorfor produktivitet er så høj under corona-hjemsendelser og med hjemmearbejder. Jeg tror, det er, fordi folk er bange for, at min chef tror ikke, jeg arbejder nok, så jeg må hellere knokle, så han kan se de resultater. Og det er det, der kan give overarbejde og risiko for udbrændthed eller stress. Så det er vigtigt, at man udvikler en kultur, hvor man viser tillid til hinanden, at jeg regner med, at du passer dit arbejde. Det minder mig om social kapital, tillid, retfærdighed og samarbejdsevner. Men det der tillid mellem kolleger, men også for ledelse af, jeg regner med, at min kollega arbejder de timer, han skal arbejde. Så det er vigtigt, at man viser den der tillid til folk, ellers så risikerer man, at de laver nogle for meget overarbejde. Og nogle virksomheder har lavet den fejl, hvor de har lavet nogle overvågning af deres medarbejdere, hvor de skal registrere hver eneste time, de arbejder, og hvad de laver osv. Og det udlægger tillid. Det er vigtigt at bygge den der tillid. Andre har lavet micromanagement, hvor de har gerne kontrollere, hvad de laver, og give meget specifik opgave. Det er det her, du skal lave. Og det er igen, det udlægger tillid, og det er ikke godt for trivsel, og heller ikke for præstation og produktivitet. Næst er det der med kommunikation. Det skal være åben kommunikation, og det skal ske tit, fordi man skal undgå, at det er fejl i kommunikation. Det betyder, at nogle forkerte beslutninger bliver truffet. Man skal undgå misforståelser, der kan give konflikter. Jeg kan ærligt se, at i den under corona-nedlukning, hvor folk arbejder hjemme, for jeg har aldrig haft så mange konfliktmeldinger inden for et år, end jeg havde dengang. Og jeg tror meget, at det handler om, når vi ikke har den der støtte, når risiko for mistillid er der, så er det kommunikation så vigtigt. Og hvis den der kommunikation ikke sker, så er det risiko for miskommunikation. Og det vi skal huske, når vi snakker i telefonen og sender mails til hinanden, vi kan ikke se hinandens kropssprog. Vi kan ikke høre hinandens toneleje, hvis det er e-mail. Det er mange ikke-verbal information, man går glip af, som kan risikere, at vi ikke oplever støtte og opbakning, der kan risikere, at vi misforstår hinanden, som kan ende i konflikt. Så kommunikation, både for relationens skyld, men også for opgavens skyld. Det skal være åbent, og det skal ske tit. Man skal skabe de gode kanaler for det der kommunikation. Man er også nødt til at have fokus på teambuilding. At når man det er svært at være et team, når man er forskellige steder. Jeg plejer at sammenligne 2 slags teams, jeg har været en del af. Det ene er en basketballteam, hvor vi er på basketballbanen samtidig, og det er nemt at kommunikere, at være sammen med hinanden og råbe til hinanden osv. og sige, hvad hinanden laver. Men jeg har også været en del af et atletikhold, hvor der var det lidt anderledes, hvor faktisk jeg er over i højdespring, en anden der med sprint, og en anden der kaster, og vi kan ikke sige, hvad hinanden laver, men vi er alle sammen en bidrag til det samme konkurrence, så vi kan få de point, vi har brug for, så vi kan vinde. Men det er svært at have kommunikation, så det er der, det er vigtigt, at når man har folk,
det er forskellige steder, nogle hjem, nogle kontor og så videre. Det er vigtigt at have fokus på team, så man kan have den der faktisk team on. Og også man kan undgå den der A og B-hold, som jeg nævnte tidligere, hvor nogen der kommer ind på kontor og har direkte kontakt med ledelsen regelmæssigt, de er A-hold, fordi de kommer også. Og dem, der arbejder hjemmefra, de er B-hold. Så det er vigtigt, at man fokuserer på teambuilding, fordi det sker ikke af sig selv. Man skal være intentionel med det. Så er det vigtigt, at de individer også arbejder målrettet ved hjælp fra virksomheden til at finde en meningsfuld work-life balance. Work-life balance, det er et meget interessant emne, og man kan snakke rigtig meget af det. Og det er et meget populært emne lige nu faktisk. Jeg var selv overrasket. Nogle af de opslag, jeg har fået mest likes og delinger og visninger på, det var den, jeg lavede der i lørdags om work-life balance. Men fordi det er noget, der fylder for folk. De vil gerne finde den der balance, så de undgår burnout og stress, og de ikke laver for meget overarbejde. Så man skal finde den der balance. Man skal finde det, der giver mening for sig selv. Og det er der, man kan have nogle konkrete spilregler i en virksomhed om, hvornår man sender mails, og hvornår man ringer til folk, og så videre. Men man skal også have sin egen personlige livsregler. Det er noget af det, jeg også delte i den der opslag, og nogle af mine livsregler. Det hjælper mig til at undgå for meget arbejde, og finde den der balance med mit arbejdsliv og mit privatliv. Så er det vigtigt, at man finder den der balance hybrid, fordi folk er forskellige. Man skal ikke have en one size fits all system. Man skal finde en individ, og hvad der giver mening for dem. Fordi børnefamilier har nogle behov, og måske en ældre medarbejder, som har ikke børn derhjemme, de har nogle andre behov. Men jeg synes, man skal finde ud af, hvad der giver mest mening for den enkelte, og finde den der balance mellem hjemmearbejder og kontorarbejder. Fordi igen, det er en risiko, at nogen der arbejder for meget hjem, og mister kontakt med deres kolleger og de sociale støtter, der er mødet. Men det er også en risiko for, at nogen arbejder for meget på kontoret, og igen gå glip af noget af den der fleksibilitet og mulighed for at have mindre transporttid osv. Så det er vigtigt at finde den der balance. Og sidst, men ikke det mindst, det er vigtigt for en virksomhed at have fokus på trivselsindsats. Jeg faktisk har sagt flere gange i forskellige kontekster, at jeg tror ikke, det har været nogensinde vigtigere at fokus på trivsel, fordi når man mangler arbejdskraft i Danmark i forskellige områder, i plejeområder, i produktion og så videre, det er vigtigt, at man fokuserer på at hjælpe de medarbejdere med nogle særlige trivselsindsats til at fastholde de medarbejdere, men også at det gør man attraktiv. Hvis en arbejdsplads får en dårlig ry, som en dårlig arbejdsplads med dårlig trivsel, folk, de søger ikke jobs der. Jeg har et par forskellige eksempler, jeg vil ikke nævne det høje, hvor de har haft svært med at rekruttere folk, fordi de fik en dårlig omtale med hensyn til trivsel på deres arbejdsplads og høj sygefravær osv. Så både med hensyn til fastholdelse af de medarbejdere, man har, men også med hensyn til rekruttering, det er vigtigt, at man har fokus på trivsel, og det skal være på dagsordenen hele tiden. Og selvfølgelig, det vil gøre noget godt for produktivitet, det vil gøre noget godt for engagement, og selvfølgelig det vil gøre noget godt for trivsel. Så det er en win-win for alle, hvis en arbejdsplads har særlig fokus på trivsel lige nu, især på grund af nogle af de bagsider med de hybride arbejdsliv.